det har været en fantastisk puslespilsopgave at sætte den her uddannelse sammen, fordi der indgår rigtig, rigtig mange mennesker, som man skal have til at passe ind sammen med os, altså sammen med holdet, for vi kan få skabt den platform, som vi i en eller anden forstand synes er ret spændende, fordi I får nogle ret, tror vi, skarpe vinkler på, hvor ledelse bevæger sig hen. Og bliver egentlig også, I vil også komme til at være en del af en proces, hvor vi skal diskutere, hvor dansk ledelse, og hvor ledelse måske i den her meget, meget, hvad skal man sige, flygtige verden, vi er i, der bevæger sig meget hurtigt, hvor vi snakker om disruption, og vi snakker om eksponentiel udvikling af ting omkring os. Hvad er det for noget ledelse, vi skal have fat i der? Og det er jo det, vi åbner op for med den her High Performance Leadership uddannelse, at tingene har bevæget sig. Det er ikke sådan, at ledelsesteori eller ledelse tilbage i tiden på nogen måde har været forkert for sin tid. Men det, der er jo afgørende, det er hele tiden at vurdere, når man kigger på ledelse, hvad er det så for dele af ledelse, vi skal integrere i vores eget personlige lederskab, og hvordan skal vi bruge det i forhold til det domæne, vi er i, hvordan de bevæger sig, og hvordan gør vi det rigtigst. Og der kan vi jo nok blive enige om alle sammen, det føler jeg i hvert fald som leder de steder, jeg er, at der stilles nogle ret voldsomme krav, fordi tingene ændrer sig ret hurtigt. Det kan man så give op over for, eller man kan angribe det, ikke? Det er det sidste, som Kim kommer og siger, at vi angriber igen i morgen. Han siger, at det gør vi også på ledelse, og det kan vi også til at gøre her. Men derfor bliver jo også en del af, kan man sige, den udfordring, og derfor kommer vi også lidt til at forsøge at sætte en dagsorden på det her. Der er en dagsorden, hvor vi bevæger det mere op i retning af det, man kunne kalde sådan en emergent tankegang omkring ledelse. Altså, hvis verden bliver meget emerging strategies fremadrettet, som jo betyder, at tingene stort set ændrer sig hele tiden, og man er nødt til faktisk at reagere i nuet, som tingene ændrer sig med de ændringer, der foregår, også som leder. Hvis det er i den retning, det bevæger sig, så er det måske også en dagsorden, vi gerne vil se og diskutere.